Det er jo et lidt specielt projekt i forhold til, hvad vi plejer at lave. Det her, det er jo crossover. Så jeg håber, at dem, der kommer fra den ene slags musik, kan lære at sætte pris på den anden slags musik, som de får med i købet. Jeg tror afgjort, at publikum har noget godt i vente, hvad enten at de er kommet for at høre det ene eller det andet.